Velkommen til modul 2, den aldrende voksne elev. I dette modul vil vi tale om alderens kendetegn, begrebet alderisme og dets omfang, stereotyper, fordomme og diskrimination mod ældre voksne, socialisering af ældre og aldersdiskrimination, og hvordan man forebygger aldersdiskrimination. I den første del af dette modul taler vi om de forskellige alderens kendetegn. I løbet af de sidste par år er den gennemsnitlige levealder steget. Aldring svarer til anatomiske og fysiologiske ændringer, der generelt og uundgåeligt opstår med årene og som påvirker alle individer universelt. Aldring er stadig et meget komplekst område, når det gælder om at forstå forholdet mellem disse medvirkende faktorer og de overgange, der forbinder dem. Mens aldringsprocessen er defineret af en øget sårbarhed over for et fald i sundhed og trivsel, kan nye tilgange til trivsel sammen med komplekse biologiske, medicinske, psykosociale, politiske og økonomiske faktorer påvirke individuelle og gruppers forløb i voksenalderen. Med aldring kan der komme funktionstab, som kan forstyrre den enkeltes evne til at opretholde autonomi i dagligdagen. Autonomi refererer til den oplevede evne til at kontrollere, håndtere situationer og træffe beslutninger om hverdagen i overensstemmelse med ens præferencer. Afhængighed er relateret til personens manglende evne til at tilfredsstille basale menneskelige behov. Tabet af ældre menneskers funktionsevne på grund af fysiske eller psykiske lidelser kan resultere i behov for intervention og tilpasninger for at opretholde rutinemæssige aktiviteter og livsstile. Kognitive funktioner, såsom hukommelse, opmærksomhed og eksekutive funktioner, har en tendens til at falde med alderen. Andre elementer af den kognitive funktion, som for eksempel ordforråd, forbliver dog stabile over den kognitive levetid. Langtidsundersøgelser viser, at flydende intelligens ser ud til at falde gradvist med alderen. Men krystalliseret intelligens ser ud til at stige støt gennem voksenalderen. Aldring er ikke nødvendigvis ensbetydende med tilbagegang, og det er faktisk en af de største myter om aldring. Der er områder, hvor der sker tilbagegang, især hvis folk ikke bruger specifikke funktioner. For eksempel er der et forventet tab af muskelstyrke eller knogler, hvis folk ikke træner. Der er forudsigelige aldersrelaterede ændringer i vores sansesystemer, såsom syn og hørelse. På den anden side er der områder, hvor der er gevinster, for eksempel ved at folk bliver gladere, sociale relationer har en tendens til at vokse, og personligheden har en tendens til at stabilisere sig med tiden. I den forbindelse er det relevant at analysere de områder, hvor der er udfordringer, som til en vis grad kan håndteres, og hvor mennesker har store muligheder for at forbedre sig. Kronologisk alder er ikke nødvendigvis den bedste indikator for den enkeltes aldringsproces. Det er klart, at konsekvenserne af aldring kan have mere eller mindre gunstige konturer, hvilket til dels afhænger af, hvilket stadie i aldringscyklussen personen befinder sig på. Der findes således flere variationer i aldringsforløbet, hvor individuelle forskelle snarere er reglen end undtagelsen. Forskellene i aldring strækker sig fra, hvornår den begynder, til hvor hurtigt den sker, men kommer især til udtryk i de fysiske og mentale forandringer, der kan opstå. For at forstå en persons fysiske og psykiske tilstand er vi derfor nødt til at se nærmere på personen og ikke kun tage udgangspunkt i personens kronologiske alder. Det skal også bemærkes, at livsforløbet også varierer afhængigt af den tid, vi lever i, og mellem kulturer. Den anden del af dette modul er dedikeret til begrebet aldersdiskrimination. Aldersdiskrimination er et komplekst fænomen med mange lag, som refererer til stereotyper, fordomme og diskrimination rettet mod andre eller en selv på grund af alder. Til, hvordan vi tænker, stereotyper, føler, fordomme og handler, diskrimination over for andre eller os selv på grund af alder. Aldersdiskrimination er et komplekst fænomen med mange lag, som refererer til stereotyper, fordomme og diskrimination rettet mod andre eller en selv baseret på opfattet alder. Aldersbaseret diskrimination er udbredt, dybt rodfæstet og mere socialt accepteret end andre former for fordomme. Ældre mennesker har en tendens til at blive marginaliseret, institutionaliseret og forladt af samfundet, men førhen var de ofte højt værdsatte,
vidende og betragtet som kloge vogtere af deres folks traditioner og historie. Nu behandles ældre mennesker som borgere uden nogen aktiv rolle i samfundet, og de negative holdninger til aldring, der giver anledning til alderisme, har en tendens til at manifestere sig på subtile måder. Afhængigt af bevidsthedsniveauet hos den person, der udøver diskriminationen, eller hos den person, diskriminationen er rettet mod, og deres bevidsthed om og identifikation med det at være ældre, kan aldersdiskrimination være eksplicit, gennem tanker, følelser og handlinger over for andre eller over for sig selv er personen bevidst om diskriminationen og har til hensigt at gøre det, det vil sige vedkommende er fuldt bevidst om og har kontrol over sine handlinger. Implicit, gennem tanker, følelser og handlinger over for andre eller sig selv, men uden bevidsthed, uden krænkende følelser og uden for deres kontrol. Aldersstereotyper og indgroede overbevisninger udløser deres antiaistiske kompositioner. Der er 3 niveauer af aldersdiskrimination. Mikroniveau, som relaterer til individet, for eksempel tanker, følelser, handlinger. Mesoniveau, som relaterer til grupper, organisationer og andre sociale enheder, for eksempel inden for arbejde eller sundhedsvæsen. Makroniveau, som relaterer til kulturelle ydelser eller sociale værdier som helhed, for eksempel politiske regler. Sammenfattende er alderisme en omfattende måde at skabe negative eller positive stereotyper, fordomme og eller diskrimination mod, eller til fordel for andre mennesker baseret på deres kronologiske alder eller opfattede alder. Ofte internaliseret af ældre voksne selv, er alderisme hovedsageligt et usynligt fænomen. Lad os nu se på de særlige forhold ved begrebet aldersdiskrimination. De 3 dimensioner af alderisme i aldring er repræsenteret ved stereotyper, er karakteriseret ved kognitive strukturer, der lærer vores overbevisninger og forventninger om egenskaberne hos medlemmer af sociale grupper, og stereotypificering er processen med at anvende stereotypinformation. Stereotyper guider vores sociale adfærd og styrer vores adfærd i hverdagen. Fordomme er en følelsesmæssig reaktion eller en positiv eller negativ følelse rettet mod en person baseret på deres opfattede gruppetilhørsforhold. Fordomme bidrager til at skabe eller opretholde hierarkiske statusrelationer mellem grupper. Diskrimination henviser til handlinger, praksiser eller politikker, der anvendes over for mennesker på grund af deres opfattelse af eller følelse af at tilhøre en socialt relevant gruppe, som påfører dem en eller anden form for ulempe eller fordel. I aldersdiskrimination kan de stereotyper, folk har om alder, styre de slutninger, de drager om andre baseret på alder. Disse slutninger kan føre til overgeneraliseringer, hvor alle personer i en given aldersgruppe anses for at være ens. Hvordan individer tænker, føler og opfører sig, er tæt forbundet. Denne adfærd har direkte indflydelse på forholdet mellem stereotyper, fordomme og diskrimination. Det er multidirektionelt. Stereotyper påvirker vores tænkning og påvirker derfor fordomme og diskrimination. Diskrimination er relateret til, hvordan vi tænker, det vil sige stereotyper og fordomme stammer fra stereotyper, der fører til diskrimination. Disse forhold er påvirket af kontekster, herunder lov og kultur. Det 4. afsnit i dette modul handler om socialisering af ældre og aldersdiskrimination. De diskurser, der er forbundet med aldring og samspillet mellem forskellige kohorter, kan bidrage til alderisme mellem generationerne. Ældres oplevelser er ikke kun formet af et aspekt af deres identitet, men snarere af en kombination af faktorer. Selvom aldring er en naturlig proces, vil samfundets syn på ældre borgere og den enkeltes syn på alderdom farve både behandlingen af ældre og deres syn på sig selv. Ældre mennesker er modtagelige over for enorme faktorer, der påvirker deres helbred og sociale status. Alderisme har alvorlige og vidtrækkende konsekvenser for folks sundhed, trivsel og menneskerettigheder og koster samfundet milliarder af dollars. Alderisme er forbundet med forringet fysisk og mentalt helbred, øget social isolation og ensomhed, større økonomisk usikkerhed og forringet livskvalitet samt for tidlig død. Alderisme øger social isolation og ensomhed på 3 hovedmåder. Følelsen af eksklusion. Alderisme kan resultere i en følelse af at være uønsket, forrådt og socialt afvist, hvilket kan føre til social tilbagetrækning. Stereotyper. Ved at tro på aldersstereotyper kan ældre mennesker ekskludere sig selv fra samfundet, da de tror, at de ikke længere har en deltagende rolle. Politik og lov. Med stigende alder ophører den aktive arbejdsalder,
pensionering og design af samfund, der ikke passer til seniorsamfundet, kan fungere som barriere for ældre menneskers deltagelse i sociale aktiviteter, hvilket fører til social isolation og ensomhed. Ikke alene er enkeltpersoner utilfredse med deres aldringsproces, men vi har også ambivalente holdninger til ældre mennesker generelt. For at reducere aldersdiskrimination fremhæver WHO 3 strategier. Politikker og lov, uddannelsesaktiviteter og kontaktinterventioner mellem generationerne. Lovgivning skal adressere aldersdiskrimination og ulighed, politikker, der sikrer respekt for alle menneskers værdighed uanset alder, og menneskerettighedslov. Uddannelsesinterventioner omfatter undervisning, der formidler information, viden, færdigheder og aktiviteter, der øger empatien gennem rollespil, simulation og virtual reality. Interaktioner mellem generationer har til formål at fremme interaktion mellem forskellige generationer. Vedtagelsen af politikker og lov er en vigtig strategi, der kan bruges til at reducere eller eliminere aldersdiskrimination, især aldersdiskrimination. Politikker er per definition planer, forpligtelser eller handlingsforløb, der iværksættes for at opnå et bestemt mål i et samfund. Lov svarer til det system af regler, som et givet land eller samfund anerkender som regulerende for dets medlemmers handlinger, og som det kan håndhæve ved at pålægge sanktioner. Politikker og lov, der er designet til at bekæmpe aldersdiskrimination, er meget forskellige og omfatter lovgivning om aldersdiskrimination og ligestilling samt politikker, der fastlægger tiltag for at sikre ordentlig respekt for alle menneskers værdighed og lige status uanset deres alder. Selvom det er svært at kvantificere effekten af disse politikker, er her 6 eksempler fra hele verden, der har til formål at bekæmpe aldersdiskrimination af ældre mennesker. Political Declaration and Madrid International Plan of Action on Aging forpligter sig til at afskaffe alle former for diskrimination, herunder aldersdiskrimination. Det overordnede mål er at sikre, at ældre mennesker og andre relevante interessenter inddrages i alle faser, herunder i strategisk udvikling, politikudformning og identifikation af aktiviteter. EU's rammedirektiv om ligestilling på arbejdsmarkedet etablerer en generel ramme for ligebehandling i beskæftigelse og erhverv, som implementerer en ramme for at sikre ligestilling uanset alder. Den Afrikanske Unions protokol om ældres rettigheder forbyder alle former for diskrimination af ældre personer. Den dækker en række rettigheder, herunder adgang til sundhedsydelser og ret til beskæftigelse, social beskyttelse og uddannelse, og giver dermed regeringerne en ramme for at beskytte disse rettigheder. Den interamerikanske konvention om beskyttelse af ældres menneskerettigheder sikrer fuldt ud ældres menneskerettigheder. Den forbyder udtrykkeligt diskrimination på grund af alder. Uruguays juridiske og politiske rammer forbyder diskrimination baseret på alder og garanterer ældre og yngre mennesker lige og effektiv juridisk beskyttelse mod diskrimination. Mauritius, lov om lige muligheder, forbyder udtrykkeligt aldersdiskrimination inden for forskellige aktivitetsområder, herunder beskæftigelse, uddannelse og andet. Voksenuddannelse og læring er effektive måder at forbedre den gensidige viden mellem generationer, dekonstruere aldersbaserede stereotyper og bekæmpe myter og fordomme. Livslang læring kan udgøre en vigtig ramme for forbedring af ældres liv. Litteraturen har vist, at ældre foretrækker uformel eller ikke formel læring. Læring kan sikre den ældres sociale inklusion og fremme bredere muligheder for ældre til at opnå social forandring. Ikke-formel og uformel læring har således et ubestrideligt potentiale til at bekæmpe aldersdiskrimination og dens konsekvenser. Uddannelsesinterventioner til at reducere aldersdiskrimination henviser til en række aktiviteter, som ofte kombineres, herunder undervisning, der formidler information, viden, færdigheder og kompetencer til at reducere aldersstereotyper, fordomme og diskrimination. Disse interventioner omfatter også aktiviteter, der har til formål at øge empatien gennem perspektivtagning, for eksempel ved hjælp af rollespil, simulation og virtual reality. Uddannelsesinterventioner, der primært søger at give præcis information og eksempler mod stereotyper, udbrede ideologier om en bestemt aldersgruppe og undervise i mere komplekse tænkefærdigheder, giver folk mulighed for bevidst at genoverveje og opdatere deres overbevisninger, følelser og adfærd og føre til et fald i alderisme. Her er nogle forskellige eksempler på pædagogiske interventioner. Workshops og samtaler, uddannelsesintervention med et intergenerationelt element,
workshops om menneskelig udvikling gennem hele livet, herunder foredrag, diskussioner, film og pjecer, der alle fokuserer på emner, der er vigtige for aldring. Livshistorie dokumentarfilm, personlig uddannelsesintervention, hvor folk ser og diskuterer livshistorie dokumentarfilm. Læseplansbaseret intervention, face-to-face uddannelsesintervention med 4 ugentlige interaktive sessioner, der involverer gruppediskussioner, spil, rollespil og case-studier. Virtual reality aktiviteter for at fremme empati for ældre mennesker. Disse 3 aktiviteter omfattede at skabe et visuelt billede af sig selv som en ældre person, en fordybende oplevelse af at udføre forskellige daglige opgaver i hjemmet hos en ældre person med moderat skrøbelighed. Interventioner med kontakt mellem generationer involverer typisk at bringe ældre og yngre mennesker sammen for at interagere sammen om opgaver, der tilskynder til bånd og forståelse mellem generationerne. Disse aktiviteter kan udvikles gennem direkte eller indirekte kontakt. Intergenerationelle programmer baseret på teorien om intergruppekontakt stræber efter at bringe 2 generationer tættere sammen for at fremme og lette en holdningsændring mellem disse aktører. Forfatterne til denne teori anerkender, at kontakt mellem 2 generationer ikke kun reducerer fordomme, men også øger nøjagtigheden af deres opfattelser af den anden generation. Men for at disse resultater kan opnås, skal udviklingen af det intergenerationelle program og dermed den intergenerationelle kontakt respektere nogle betingelser. Der skal være lige vilkår for begge generationer, det vil sige, at de forskellige deltagere skal have lige aktive roller i de foreslåede aktiviteter. Der bør være et fælles mål blandt deltagerne i programmet, som kunne være at opbygge relationer ved at dele hinandens personlige historie og dermed deres erfaringer. Fremme samarbejdet mellem de 2 generationer ved at fremme gensidig hjælp og deling. Kontakt mellem grupper kan reducere aldersdiskrimination ved at lette forbindelsen mellem grupper, reducere fordomme og stereotyper mellem grupper, reducere angst for kontakt mellem grupper og øge perspektivtagning og empati. Kontaktaktiviteter på tværs af generationer er de mest almindeligt anvendte til at bekæmpe aldersdiskrimination. Her er nogle eksempler. Videospil i Singapore. Denne intervention involverede direkte kontakt mellem ældre og yngre mennesker, som mødtes for at spille videospil 6 gange i løbet af 2 måneder. Resultaterne viste, at glæden ved spillet spillede en vigtig rolle i at reducere angst mellem generationerne og forbedre holdningerne blandt de ældre. Servicelæring i Kina. Denne intervention for sygepleje og medicinstuderende bestod af en halvdags introduktionsworkshop, en 10 ugers interaktionsperiode og en halvdags interjectional sharing session. Interventionen øgede deres generelle viden om aldring og deres forståelse af mentale sundhedsbehov i alderdommen og reducerede deres negative holdninger til ældre voksne. Homesharing i Portugal. Aconchego-programmet i Portugal opmuntrer til direkte og vedvarende kontakt mellem generationerne. I dette program tilbyder ældre mennesker indkvartering til universitetsstuderende, og til gengæld hjælper de studerende med at afhjælpe ensomhed og isolation hos ældre mennesker. Imagined Contacts in the United Kingdom. Intervention baseret på indirekte, imaginær kontakt mellem generationer for at reducere eksplicitte og implicite negative holdninger til ældre mennesker blandt bachelorstuderende i Storbritannien. De studerende blev instrueret i at bruge 2 minutter på at forestille sig, at de mødte en ældre fremmed for første gang, og de blev bedt om at forestille sig, at de ville opdage spændende og uventede ting om denne person. Interventionen reducerede de eksplicitte negative holdninger til ældre mennesker. Kontakt mellem generationerne har andre fordele for ældre mennesker, nemlig at fremme en bedre sundhedstilstand og psykosocial trivsel, øge selvværdet, reducere stress, mindske ensomhed, føre til en større følelse af social forbundethed og styrke solidariteten mellem generationerne. For at forebygge og reagere på aldersdiskrimination bør man prioritere de 3 understøttede strategier, politik og lov, uddannelsesmæssige tiltag og tiltag for kontakt mellem generationerne. Du har nået enden af modul 2. Tak skal du have.